Hey guys and girls. Lulu er stadig desværre. Jeg er ved at lægge sidste hånd på min sang, som selvfølgelig bliver sat ind et eller andet tidspunkt. Jeg har en melodi på computeren, og jeg har sort under øjnene. Mine øjne er klød lidt. Og ja. Mig og Lulu laver noget snart, som jeg har fortalt allerede. Og ja, nu vil jeg rulle rundt på hovedet uden nogen grund. Ja, rundtosset. Det var bare lige sådan en hej, I miss Lulu. Det håber jeg egentlig også, I gør. Eller også big to, vel? Ikke? Eller måske bare Lulu. Hun kan godt være den sjoveste nogle gange. Ja. Jeg ved godt, jeg snakker meget. I skal bare bede mig om at holde kæft. Det. og nu vil jeg vifte på hovedet igen. Mens jeg siger en underlig lyd. Okay, det var sjovt. Nå, farvel for mig. Jeg vil fortsætte med min sang. Hej.